Hej, jeg hedder Pia Lejer. Jeg er en tegnefe. Jeg tegner med børn i børnehaver og i indskoling. Som billedkunstner har jeg udviklet nogle simple tegnemetoder, som jeg kalder magisk tegning og historietegning. Tegnemetoderne stimulerer indlæringscentret i børns hjerner. Faktisk så kalder hjerneforsker Annie Knudsen magisk tegning for sød musik. Hun siger, at tegnemetoderne styrker nervetrådene til hjernebjælken. Så på den måde så styrkes børns evne til at lære både sprog og matematik ved hjælp af tegning. Det har også vist sig, at magisk tegning øger børns selvværd og deres koncentrationsevne. Især de urolige drenge. Det er derfor, jeg kalder mine projekter derude fra drengestreger til streger for drenge. Som tegnefe vil jeg gerne slå et slag for meget mere tegning i børnehaver og i skolen. Jeg mener faktisk, at tegning er den mest oversete indlæringskilde i generationer. Det gælder min generation, det gælder min forældres generation, mine børns generation og børnebørnene. I skolen lærer vi lidt om farver og også lidt om perspektiv. Men lige præcis, hvordan man får det, man ser omkring sig, ned på et stykke papir, det lærer vi bare ikke. 9 ud af 10 voksne siger, at de bestemt ikke kan tegne. Og går man dem sådan lidt på klingen, jamen så holdt evnen, modet, lysten til det omkring 8-årsalderen. Der de fandt ud af, at de ikke kunne tegne tegninger fra havregrynspakkerne, eller fra hvor de nu så omkring sig, og hvor de egentlig var trætte af at tegne tændstiksmænd, men ikke kunne komme videre på egen hjælp. Med magisk tegning kan alle lære at tegne. Man lærer det faktisk lidt på samme måde, som man lærer at skrive. Men med magisk tegning får alle, også børn, en succesoplevelse allerede fra første lektion. Du kan nemlig ikke tegne forkert. Du kan ikke gøre noget forkert i det hele taget. Med tegning kan vi udtrykke os. Tegning er kilde til glæde, til kreativitet, til anerkendelse, til fællesskab. Og først og fremmest kan man sige, at tegning er genialt i en verden som denne, fordi det er simpelthen en beskæftigelse helt uden strøm. Hvis du har fået lyst til at høre mere magisk tegning, så er du velkommen til at ringe til mig, eller du kan gå ind på min hjemmeside. Tak for din opmærksomhed.